en hård tomat. It's an hard tomat to knæk. Det jeg laver lige nu, det er simpelthen nogle tomater, som jeg har valgt at skære i tynde skiver. Og det gør også meget nemt med en kniv, og I kan se, det er en brødkniv, jeg har valgt. Det vil I nok tænke, det er jo ikke brød, men jo, det er faktisk et ganske glimrende redskab til at skære tomater med. Se, det er faktisk det, der er fantastisk, det er, at man kan skære en tomat i to strøg. Se, det er et strøg, to strøg. Nu kan I prøve at demonstrere. I 1, 2 tomatskiver. Det er bare amazing, wonderful. Man kan også, der er nogen, der er mere avanceret. Jeg har valgt at arrangere dem i en cirkel her, fordi det synes jeg passer godt til retten. I kan se, at jeg har valgt at lægge dem med den skårne skive opad. Det er fordi, den er svær at få til at stå den vej. Det kunne man også have valgt. Ja, jeg skærer lige lidt videre. 1, 2, 3, sådan. Man skal passe på, at man ikke skærer sig i fingrene. Se, nu håber jeg på, at cirklen bliver komplet. Ja, se, den er ikke god, den her. Den skal lige skylles. Og det får man altså bedst af ved lige at vaske den en gang. Med lidt sæbe. Så bliver den god igen. Bum. Se, så kan man lige, så kan man ikke finde ud af, hvor man er startet og stoppet. Sådan. Salathovedet, det er jo vigtigt, at det bliver skyllet for noget salat, før man bruger det. Og så har jeg et lille fif her. Der er nogen, de bruger salatslynge. Og det gør jeg jo også, fordi så får man vandet bedst af salaten. Så det gør jeg også. Er det salatblade? Skal det bare være... Ja, blade. Det gør jeg fint her. Jeg gør det, at jeg plukker salaten, som man kalder det på fagsprog. Og så arrangerer jeg det antikt. Ja, det kunne også være, at jeg har haft lyst til at lægge det i en pyramide, eller en trekant, eller der er mange former at arrangere salat på, jo ikke? Ja, jeg piller den blag for blag, så er jeg sikker på, at de er skilt af. Ja, det rimer. Det er sådan en lille fif. Køkkentrin. Så kan man bedre huske opskrifterne. Ja. Så kan man lige her, når man når ind til midten, lige sådan skære ind i her, for at få den her ud. Så. Oprydningen er vigtig. Sådan. Og så bare på bordet med det. Og så siger jeg velbekomme og god appetit.